Men altså, jeg er jo født hørehæmmet, let hørehæmmet, og jeg havde bare høreapparat. Og det gik fint igennem årene. Så stille og roligt, som jeg hører, så bliver det dårligere og dårligere. Og fordi mit syn også bliver dårligere, så valgte jeg at få CE. Men altså igen, jeg har jo valgt at få CE, fordi at jeg jo gerne vil kunne høre noget. Høre mine børns stemmer og sådan noget, ikke? Høre musik. Nej. Altså, lige min situation er en succeshistorie. Jamen, det er jo, at jeg så småt er begyndt at tale i telefon igen. Det er jo helt klart, at jeg hører mine børns stemmer. Der er rigtig, rigtig mange fordele ved det.